Godmorgen YouTube. Igen, det er nok ikke så meget godmorgen, når klokken den er lidt over 12. Men det er godmorgen for mig, for jeg har lige spist morgenmad. Jeg stod sent op igen. Dejlig weekend, dejlig påskeferie. Men i hvert fald så glæder jeg mig rigtig meget til i dag. Nikolaj kommer, og det glæder jeg mig super meget til. Jeg skal snart ud og løbe sammen med min far. Og jeg vælger altså at lade være med at tage mit kamera med, fordi det er altså et DSLR-kamera. Det vil sige, det er sådan pænt tungt. Så jeg er en lille svagpisser, så det er sådan set derfor. Men jeg har nemlig noget, jeg gerne vil tale med om, så det kommer nu. Så har jeg været ude at løbe, og jeg har været i bad. Og jeg ved godt, jeg lige sagde, at jeg skulle sige noget nu. Jeg rydder lige op først, fordi at min værelse er sådan lidt ulækker lige pt. Så vi rydder lige op. Yes. I spiller en alien. Jeg synes ikke tage mig selv seriøst. Nå, jeg synes bare, at vi begynder nu. Blev klokken sgu 3, og vi skal udgive en ny video, så vi skal lige bip, ready girl, privat, offentlig, game, bip, sådan sgu op, det var nemt, nice. Så nu kom Nikolaj. Og vi har lige tænkt at gøre noget, hvor jeg kaster nogle puder ned på ham, så that's very nice, så vi skal lige have nogle puder på. Så lige nu, så er jeg her, og Nikolaj er her. Hej. Yay! Ej, men i hvert fald så er vi bare og chiller her. Og det er dejligt. Vi sidder og chiller, vi spiser lidt chips, og Nikolaj har filmet lidt, og bla bla bla. Der er selvfølgelig link i beskrivelsen til hans kanal. Og sådan lidt. Der bliver alting slut. Ikke en eksplosion, som mødte med nogen. Verden, den brænder ned, mens vi ligger trygt i fred. Men nu er der ikke mere tid tilbage. Men det er der ikke, spillet over. Vi tabte vist. Dem der lærer sidst, lærer tit bedst. Og vi smiler. Kom så, Anton! I nat bliver alting slut. Væk i en eksplosion, som mødte med nogen. Verden den brænder ned. Så nu er jeg nok eller hørt og så, som, ja. Jeg sagde i det tidligere den her video, at jeg gerne vil snakke om noget, og det er det her. Jeg vil gerne snakke om noget clickbait, fordi at, som I nok ved, så har jeg lavet en masse clickbait, og jeg kan simpelthen ikke tage det mere nu. Altså, jeg kan godt mærke, at det tager virkelig hårdt på min sjæl. Og jeg kan godt mærke, at hvis jeg ikke stopper, så kommer det til at tage overhånd, altså. Det er clickbait-guden, der har overtaget mig. Men i hvert fald så vil jeg bare sige, at jeg skal nok stoppe med at lave clickbait. Det var bare sådan lidt for sjov, jeg gjorde det. Men jeg skal nok lave nu. Men Nikolaj, han har jo faktisk trampolinskills, og nu skal vi til at lave et ægte trickshot. Og ikke sådan noget pis der, som jeg lavede i min anden video, som er derovre åbenbart. Nej, det var ikke Heil. Hvad fanden med en anti-nazist, mand? Eller, nej, anti-nazist. Nazist. Så kom ind igen. Mit batteri gik død, så nu har jeg lige skiftet batteri. Nikolaj lige han ligger derovre. Hej. Lige nu der sidder vi indenfor. Vi lavede ikke så meget mere. Vi landede ikke rigtig noget heller. Det var ikke så fedt, som vi troede. Det var meget hyggeligt. Vi fik en masse sjov ud af det. Men igen, der er selvfølgelig link i beskrivelsen til Nikolajs kanal. Gå ind og tjek ham ud. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til at se, hvad han kommer til at lave i fremtiden. Ikke også, Nikolaj? Jeg forventer noget af dig. Så gå ind og tjek ham ud. Han lavede nemlig også en video i dag. Så kan det være, at I får lidt mere swag indblik i dagen. Ellers så ses vi bare i næste video. Så peace. Husk cykelhjelm, børn. Nu synes jeg lige. Ja. Peace. Super, no, she my flow.